Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis jeg glæder min video, kan lide dem, så like og subscribe. Challenge nummer 7 er besøg The Shark, Rapids Rest og Gorgeous Gorge. Og vi starter med The Shark. Så er det Rapids Rest. Det ligger her øst for Lazy Lake. Og så den sidste, det er Gorgeous Gorge, og det ligger henne ved Lazy Lake. Det er der, hvor der er det der vandfald, der går ned i kløften. Gorgeous Gorge, det betyder også smuk kløft. Sådan. Rigtig god fornøjelse.